Ved kernetransplantation fjerner man en celle, hvor at man tager kernen ud fra cellen og tager den kerne ind i en ægcelle, som er tom. Og når den kommer ind i den ægcelle, så nulstiller DNA'et sig, så man kan tage den ægcelle med kernen i og lægge den ind i en rugemor, som derefter kan føde en tro kopi af det første får. Skal man bruge stamcellerne til at lave nye organer. Det gør man ved enten at tage stamcellerne, hvis man er helt nyfødt baby, og gemme dem. Ellers så tager man en celle fra kroppen og gør ligesom ved kernetransplantation, og sætter dem ind i en tom ægcelle, så ægcellen nulstiller sig selv, og så vil den begynde at starte forfra, som om den skulle lave et nyt barn. På den måde kan man finde stamcellerne. De stamceller er ikke programmeret til at lave noget, blive til noget endnu, men det kan man så gøre. Så for eksempel så kan man programmere en stamcelle til at blive en muskelcelle, hvis det er det, man mangler.